Er det et I? Hvor er I seje? Ja. Se her, Vinter, her er et I. Det er fuldstændig rigtigt igen, her skæg. De er jo mega kloge, de der børn. Skal jeg så sætte det hen? Nej, fordi først så skal du lige fortælle mig, hvordan er lyden af bogstavet I? Det har sådan en lyd. Prøv at høre, prøv at høre. Gud ja, det har godt en lyd, ja. Det skal jeg høre igen. Det siger I. Ja, Er det lyden af I? det er faktisk lyden af I, og ved du hvad? Det er den lyd, man siger, når man smiler, her skæg. I. Og det er rigtigt, man smiler, når man siger I. Lige netop. Og ved du hvad, her skæg? Nu må du godt have lov til at sætte den over på pladen. Okay. Fordi nu har du gættet bogstavet I, og nu er du klar til at gætte det sidste og det allersværeste bogstav, her skæg. Nu bliver jeg helt nervøs. Gør du? Ja. Ja. Børnene, de vil gerne hjælpe dig, her skæg. Okay. For at svare på det sidste bogstav, så skal I svare på et spørgsmål til. Så Ja, lyt okay. rigtig godt efter. Det er nemlig lidt svært, det her. Det næste bogstav, I skal gætte, har en lyd, som man kun kan sige med lukket mund. Ej, nu er du fjollet. Man kan altså ikke sige noget med lukket mund. Jo, det kan man faktisk godt. Prøv at høre. Sig lyden, sig Kan I lyden. alle sammen sige noget med lukket mund? Prøv at høre. Ja, De kan godt sige en lyd med lukket mund. det kan I faktisk godt. Prøv alle sammen at sige Hvad for et bogstav har den lyd? Prøv at sige det en gang til. Jeg gætter på, at det næste bogstav er et M. Gætter du på M? Det gør jeg. Rigtigt igen, her skæg. Nøj, hvor er I seje og kloge. Hvor er I bare kloge. Er det så i Danmarks klogeste børn, tror jeg? Det tror jeg faktisk, du er fuldstændig ret Vi har i. optrådt mange steder, men der er aldrig nogen, der kan finde ud af det der med M. Nej, det er også ret svært. Det løste de bare sådan her, uden at tænke over det nærmest. Mega flot. Nå, men ved du hvad, her skæg? Ja. Kan du også finde et M til mig over i alfabetet? Stop en gang. Ved du hvad, her skæg? Nej. Det har været alt for let for dig de andre gange, så den her gang, så skal det være endnu sværere for dig. Og jeg ved lige, hvordan, her skæg. Hvad mener du? Nu skal du finde et M med et bind for øjnene, her skæg. Ja, Så bliver der jo helt mørkt. det er en god idé. Ja. Ja, ja. Jamen, hvad hvis de alle sammen går? Ej, det tror jeg altså ikke, de gør. Går I? Lover jeg, I bliver her? Okay. Værsgo, her er et bind. Tag det for øjnene. Jeg tror altså, det bliver helt mørkt. Det er altså ikke billedet. Det her er billedet. Nå, Ja. der var det. Det lignede jo meget det andet. Ja, det forstår jeg godt. Nå, det var meget bedre, det kan jeg godt se. Nu er der nogen, der står på lyset. Bliver du bange, der skal? Lidt. Nej, du skal Jeg ikke kan være ikke bange. høre, om I er der. Er I der? Tak. Ja, der, det er rigtig godt. Okay. Skal jeg så gå hen til alfabetet? Ja, nu hjælper jeg dig lige. Nej, ikke ud af. Nej. Nu skal du se. Nu hjælper jeg dig lige herover til en gang. Sæt hånden frem, sådan der. Er du klar? Ja, Der. her. Er det et M? Nej, Her. Er det et M? nej. Her er det. Skal jeg op eller ned? Det er rigtigt. Her. Er det et M? Nej. Skal jeg ned? Ja, det er rigtigt. Ja. Er det et M? Vinter. Ja. Jeg tror faktisk, måske jeg har fundet dem. Lad mig lige se. Prøv at tage benet af og se, om det er dem. Skal jeg tage benet af? Ikke benet. Altså, det der, du har for øjnene. Nå, benet. Du skal ikke tage benet. Åh, det ligner jo et M. Lige netop. Er det her et M? Skal vi spørge herude? Er det her et M? Vinter,